Velkommen til endnu et afsnit af Hvad end det her er. I sidste uge søgte Michelle over i hendes lade for at lede efter nisser. Og så har Jonna snart givet op. Jørgen nægter at putte. Vi blev i sidste uge til sidst afbrudt af en mand, der sagde, at han ville komme igen på næste søndag, som jo er i dag. Så må ikke det derfor, Michelle, hun går hvileløs frem og tilbage i hendes lade lige nu. Kigge på en... Er du nissen? Altså, undskyld. Hvem er du? Altså, jeg hedder John. John Nissen. Jeg er her for at kigge på en knaldvort. Jeg så, I havde til salg på DBA. Er det ikke rigtigt? Nissen. Du hedder Nissen. Ja, det hedder jeg lige bestemt, ja. Okay, jeg bliver simpelthen nødt til at spørge dig om noget. Ved du, hvad jul er? Nej, jul siger mig ikke noget, men jeg vil gerne sige, at hvis knald var den, jeg havde til salg, ikke havde begge jul, så vil jeg gerne takke nej tak. Ja. Nej, den har begge jul. Det er nok min bror, der har sat sin knaller til salg, fordi det ødelægger hans swag. Hør, er du okay? Nej, jeg er langt fra okay. Det føles som om jeg er blevet tosset eller et eller andet. Som om, at jeg lever i et andet univers. Som om, du er hoppet ind i en anden dimension. Hvad? Nu er jeg jo fysiklærer. Og der har vi om kvantefysik. Og snakken går tit på flere dimensioner. Findes det? Altså fordi lige siden to søndage siden, der er det bare føles som om, at jeg vågner op i en ny verden. Jo, i teorien kunne det godt ske, men der skulle ske en meget stor forstyrrelse, hvis det skulle kunne få dig ind i en ny dimension. Altså ligesom Big Bang, eller? Ja, blandt andet. Og hvis det er tilfældet, så er der en version af dig, en version af mig, og missionen også alle sammen, blev rykket et hak over i en ny dimension. Hvordan får man så rykket det tilbage? Ja, det er så spørgsmålet. Lad os antage, at der er sket en kæmpe forstyrrelse. Så er det vigtigt, rigtig vigtigt, at man gentager situationen for at kunne få dimensionerne tilbage. Men jeg aner ikke en disse om, hvad det er, der er sket. Ja, så er det ikke nemt. Nej. Men var knaldvorten lady? Eller? Ja, selvfølgelig. Nu skal jeg nok hente min bror til dig, så du kan få kigget på knalderen. Men du skal i hvert fald have tak for snakken. Så. Hej. Det mangler noget. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det mangler. Jamen, Jonna! Jamen, Jørgen,
Det er altså svært at lave smørsovs uden smør. Jamen er du klar over, hvad smør koster, Jonna? Det er jo nærmest Michelles børneopsparing, du har smidt i den gryde der. Jamen Jørgen, der skal vel også være plads til, at vi bare en gang imellem kan leve lidt. Leve? Bevares, fru Smør the Girl. Men ved du hvad, min ven? Så er det dig, der kan stå for økonomien her i virksomheden, for jeg giver for tabt. Farvel, Jonna. Kan du have det? Jamen Jørgen. Aldrig nogensinde kendt mand. Smør. Ja, farvel, Jonna. Der er ingen i det her hus, der tænker på Jonas nerve. Ingen. Jørgen, jeg er simpelthen så bekymret for Michelle. Hun har ikke været sig selv de sidste par dage. Jamen Jørgen, der er så meget, der ikke er, som det plejer i disse dage. Altså over i København snakker de lige nu om, at de vil lave træpiller om til en ny form for valuta. Jørgen, jeg mener det faktisk. Jeg er ret så utryg ved det her.
Og du er ikke utryg ved, at du har en søn derinde, der tror, han er professionel pladevinder. Der har valgt et navn, der kunne sætte gang i en ny MeToo-bevægelse, Jonna. Det er du ikke utryg ved. Jamen, det ligner bare ikke Michelle at være så snavse i humøret. Jeg skal nok snakke med hende i morgen. Tak, Jørgen. Jørgen, nu hvor du sidder og kigger på regnskab, så kommer jeg simpelthen sådan til at tænke på det, fordi Anita over fra Havregården fik en lille natkjole med blonder, og jeg tænkte, at det... Hvad er det, du sidder der og siger, Jonna? Foreslår du sådan nogle ting? Først smør. Og nu det her. Jeg er virkelig skuffet, Jonna. Så derfor bliver jeg også nødt til at sige godnat. Jonna. Godnat. Det er en fint, jeg husker.